Velkommen, kære ven. Jeg hedder Morten Bunde. I denne meditation skal vi bare være her, lige nu, og med alt, hvad vi er. Sæt dig godt til rette og forsøg at sidde med en ret og rank ryg og med en udstråling af værdighed. Tag en dyb indånding gennem næsen og ånd ud gennem munden. Lad os gøre det et par gange sammen. Ind gennem næsen. 2, 3, 4. Og lad det gå. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bare tag et par dybe indåndinger på den her måde. Og nu træk vejret på en måde, som du føler er behagelig for dig. Og sid med det, som du oplever i lige præcis dette øjeblik. Hvis du oplever træthed, så lad dig være træt. Hvis du føler dig kold eller varm, eller hvis du bemærker sædet under dig, eller lydene udenfor, så skub det ikke væk. Bare vær med det. Vær med det, der er lige nu. Det er, som det er. Det er, som det er. Og bliv ved med at vende tilbage til det, du direkte oplever lige præcis nu. Og hvis dit sind begynder at vandre, og du bemærker det, så skal du bare komme tilbage og mærke gulvet under dine fødder, eller luften, der strømmer gennem din næse. Hold ikke fast i noget. Bare vær her. Tanker vil opstå og forsvinde igen. Læg mærke til, hvilke fornemmelser der dukker op for dig. Fornemmelser, du mærker i kroppen. Måske en irritation. Måske er det et minde. Eller en kritik af dig selv. Eller noget helt andet. Bare læg mærke til det, og vær med det. Og lad det blive, eller lad det gå.
lige præcis som det selv vælger. Tving ikke noget som helst. Modstå ikke noget som helst. Det kommer, og det går. Læg mærke til, at det du bemærkede for bare 2 minutter siden, det er allerede væk. Tanker, følelser, fornemmelser og minder, planer. De krydser hele tiden din bevidsthed som skyer, der krydser himlen. Skyer, der krydser himlen. Klamre dig ikke til noget af det, du bemærker. Bare vær i ro med, hvad der er. Bare bemærk det. Og uanset din sindstilstand, uanset hvad du måtte føle, eller tænke, eller fornemme, hold ikke fast i det. Men skub det heller ikke væk. Bare sammen eksistere med det. Lige nu og her. Bare være med det. Lige som det er. Der er ingen steder at tage hen. Der er ikke noget, du skal udrette. Der er bare det her. Bare det her. Føl din bevidsthed, som var den store himmel over dig. Den kæmpe, uendelig store himmel lige over dig. Og alle de tanker og fornemmelser og erindringer og planer og drømme, de er som skyer, der kommer fra, ja, hvem ved hvor. Og de går, ja, hvem ved hvorhen. Identificer dig et øjeblik med den store, store himmel. Denne enorme tilstedeværelse. Den hører alt. Og alligevel gør den det uden at anstrenge sig. Den gør ingenting. Den er bare. Alt for sjældent erkender vi, at vi bare er, og at det som er lige præcis så fint og godt, uden at vi behøver at gøre noget. Din krop er bare.
den foretager milliarder af handlinger hver eneste sekund. Helt ned på et celleniveau. Og det sker alt sammen. Bare fordi, at du bare er. Og mærk den kæmpe følelse af taknemmelighed for bare at være. Alt er lige som det skal være, lige nu. Tag en dyb indånding gennem næsen, mens du tæller til 4. Hold vejret. Og lad luften slippe ud fra dine lunger. Og læg mærke til, hvor fantastisk let det er. Det er bare. Nu bring langsomt din bevidsthed til hele din krop. Mærk dine fødder på gulvet. Dine ben. Kontakten til stolen under dig. Dine arme. Dine hænder. Og dine fingre. Og åbn nu langsomt dine øjne. Og vid, at alt, hvad du vil opleve resten af din dag, bare er. Du observerer det, men holder ikke fast i noget, eller fortrænger ikke noget. Du er bare med det, som viser sig øjeblik for øjeblik. Tak, fordi at du har været her. Bare tak.